Hende der! Nej! Nej! Det er for sent. Jeg har fået... Jeg står der. Nej, jeg er også. Okay, det var også meget bedre. Du venter lige en foundation. Nej. Det havde man godt på i går, altså, så hvad? Jeg hader dig, Patrick! Vi får godt Det var på Facebook, det her. Altså... Der er heldigvis ikke nogen, der vinder med mig, så derfor så... Der er ingen, der spiller ind af mig. Vi er ikke færdige nu. Det er bare creme. Ja. Vi glemmer! Vi glemmer! Vi glemmer! Han holder dine hænder, og så... Ej, der var det. Hvad er mig? Hallo, er han ikke kilden egentlig? Der er mange, der Nu er jeg sgu. Nej! Det er godt, det er ikke. Hvor? Er det ikke brændt hår? Det må ikke brændt hår. Nej! Jeg kan godt lige lægge. Nej, også det op. Og så lige helt ikke så. Det er kun de skulle have 4 år. Jeg skal sgu fucking lækker trøje på dig. Altså, den er nødt til at give op ikke dreng til det her. Det er det hele værd, det her. Vi skal også. Nej. Okay, ja. Han gør det. Det betyder tid. Jeg tager fuld make op på, det gør jeg da også. Jeg tager ikke fuld make op på. Ja. Jeg hader det her. Okay. Så. Hvad skriver I? Ja, skriv. Anus. Nej! Hallo. Hvis du tager fuld make op på, tager jeg det også. Jeg skal godt. Kom nu. Kom nu. Nej, så lige så kommer folk ind. Jeg tager ikke en creme. Jeg tager ikke en creme. Okay, jeg tager godt. Okay. Fordi han gør det der, så gør jeg det. Så skal jeg nok lidt og lukke bag. Så tror jeg, at jeg skal noget, der ser nogenlunde godt ud. Det er det, jeg var over. Det er lidt mere glade. Det skal bare stille. Giv mig på station på. Oh my god. Hvad er det her? Har I ikke noget med dig? Hallo, der er ikke nogen, der har en rigtig smart. Hvad med jer? Hvornår snakker vi sidst med jer? Hvem er filmen ham i stedet for? Nej. Altså, du ser dum ud. Har du ikke noget på? Jeg er på monopol. Jeg er ude til at sige, du ser ud. Jeg ser ud. Det kommer til at se bedre ud, det der. Godkender.